Hvad er det, du er ved at gøre klar til nu? Lige nu der er jeg ved at rense risten her, så der falder så lidt som muligt affald ned, når nu vi skal have lukket risten op. Fordi det skal jo op igen, og så kan man lige så godt tage det værste af det, mens der er mulighed for det. Sådan der. Så er det spændende, hvad den her siger. Den vil gerne lukke op. Nu gælder det så om at få så meget som muligt op i den her stand her. Vi prøver med den her først, så tager vi den runde bagefter, så den kommer helt ind til kanten. Og det er et meget godt eksempel på en sandfangsbrønd. Det her, det er efterladenskaber fra køkken, sulfo, fedt og ting og sager. Og det er jo uundgåeligt, at man får sådan noget ved, og det er jo derfor, det er så godt, at man har en sandfangsbrønd. Det er til alt det her. Nu er det vandbrugen ved at vaske sig. Så kommer det vand ud. Kvæsselene, som er rundt i formen, og som derfor kan komme helt ud i hjørnerne. Og der er jo rigtig meget duft i denne her. Det er helt tydeligt. Alt for mange af os ved ikke rigtigt, at det her det har den der karakter af at være frygtelig giftigt, med de bakterier, der er i. Og derfor heller ikke klar over, at det er noget, der faktisk skal forbrændes på en særlig måde. Og derfor er det så, at vi laver den her dag i dag, så vi kan få det hele op i en stor container og aflevere til forbrænding.